I Storbritannien har Foreningen for Særligt Intelligente Mennesker, den der hedder Mensa, fået et helt specielt medlem. Hun hedder Elise Tan Roberts, og som kun 2-årig er hun verdens hidtil yngste medlem. Elise Tan Roberts ligner en hvilken som helst anden 2-årig. Men med sine kun 24 måneder er hun det yngste medlem af Mensa nogensinde. Hun har en intelligenskvotient på 156. Gennemsnittet, det er 100. What's the capital of Japan? Tokyo. What about Sri Lanka? Colombo. And what's the capital of China? Beijing. And what about Sierra Leone? Freetown. Og den lille pige kunne blive ved. Hele 35 hovedstæder kan hun nævne, og alfabetet, det volder heller ingen problemer. Blot 5 måneder gammel begyndte hun at tale, og i en alder af 8 måneder kunne hun gå. That's one of the reasons why we originally approached Mensa, because we don't really know what to do. You know, we do need guidance. We do sort of need help, as it were. Normalt tester Mensa kun personer over 10 år, men med Elise Tan Roberts særlige evner gjorde foreningen en undtagelse. Dermed blev hun et af Storbritanniens 24.000 Mensa-medlemmer.